Stormer har altså faret hen over Danmark i løbet af i dag. Allerede omkring middagstid, der blev vi ramt af de første vindstød af stormstyrke her i vores område. Og arbejdet med at sikre de udsatte kyststrækninger, især omkring Roskilde og Isefjord, har stået på hele dagen, for man frygter for nye oversvømmelser. Det var de her billeder, vi kunne se efter stormen Bodil for 1 år siden, hvor vandet simpelthen skyllede ind over store områder. Bettina Bundgaard er i Jyllinge Nordmark lige nu, og Bettina, nu er det jo ikke selve stormen, man frygter, men mere eftervirkningerne af den. Hvad går den frygt på? Den går faktisk på, at lige nu der står vinden og presser ude i havet, hvis man kan forestille sig det, sådan op fra nord, og så presser den vandet ned igennem fjorden. Og så sker der noget nede i fjorden, så vandet i virkeligheden bliver en slags forsinket, kan man sige. Det vil sige, at selve reaktionen med masser af vand i forhaverne her i Jyllinge Nordmark kommer måske først om 6-8 timer. Og det er i virkeligheden den effekt, som de frygter. Og kig bare ned, hvor meget vand der allerede er, så der er meget i vente. Vi vender tilbage til Bettina Bundgaard oppe i Jyllinge Nordmark lidt senere. Først så skal vi skrue tiden lidt tilbage, fordi både kommuner og borgere har været i alarmberedskab siden i går aftes. Vandspærringer og sandsække er blevet lagt ud netop for at kunne dæmme op for vandet. Og de nervøse borgere har fortsat hele dagen i dag med at sikre deres boliger. Borgere og beredskabsfolk i skøn forening. Tusindvis af sandsække skal sammen med store flydediger holde vandet på afstand. Det er første gang, at der er nogen, der sådan ligger dem ud på sådan et blødt areal, og det er også det, der er udfordringen. Under stormen Bodil i december 2013 fik utallige mennesker i Jyllinge Nordmark smadret deres hjem af vandmasserne. Jimmy Larsens familie var en af dem. Det er da frustrerende, at vi stadigvæk der ikke er kommet nogen løsning på det endnu, men det er da rart at se, at der sker noget. Det synes jeg er rart. Det er en god ting. På grund af uoverensstemmelser med forsikringsselskabet har Rikke Nielsens familie boet i skurvogn i mere end et år. Nu må vi lige se, hvordan vandet og hvor meget det stiger, fordi så må skurvognene op på nogle lastbiler og væk herfra, og så må vi overnatte et andet sted, til det kan komme tilbage igen. Vi vil rigtig gerne hjælpe dem herude, og de må også rigtig gerne hjælpe os. Og hvis vi følger de der taktiske indsatser, vi har, så er vi ret sikre på, at vi kan holde vandet ude på den rigtige side. De meget store og omfattende forebyggende foranstaltninger vagte meget nysgerrighed. Vi er ude og kigge og se os igen med de stakkels mennesker. Der er så mange, der døjer med det endnu. Og nu sidder de igen, ikke? Vi skulle ned og se, hvor slemt det står til for de stakkels mennesker, der forhåbentlig ikke bliver udsat alt for meget en gang til. Men det er jo allerede meget vand rundt omkring. Noget af det meget vand kom i dette tilfælde dog fra et hændeligt uheld, begået af Beredskabsstyrelsen selv. Lort. Jeg tænker virkelig, det er lort. Hvis du kan vende om og kigger, så er der gået hul på en af de her vandbeholder her, hvor der er en lastbil, der har kørt ind. Det betyder, at hvis vi ikke får lappet det, så får jeg vand i mit hus. Det er sådan lidt en kamp at lægge dem her ud her i det her terrænhud, det er det, vi kæmper lidt smule med. Der står vand over det hele, så det er sådan lidt op ad bakke. Ligesom i Roskilde har beredskabet i Frederikssund også været i gang det meste af dagen. 10.000 sandsække skal tæmme vandmasserne, blandt andet her ved Hyllingeris, hvor stormen Bodil også voldte store skader i 2013. Længere nede langs Roskilde Fjord skulle Vikingeskibsmuseet på grund af vindretningen være uden for risiko. Andre steder venter enorme halmballer på plastikindpakning som værn mod vandet. Vi forventer, at det hele det topper i morgen til midnat, altså natten mellem lørdag og søndag. Og det vil sige, lige nu går man altså så bare og venter på, at vandet kommer, blandt andet i Jyllinge Nordmark, hvor Bettina Bundgaard er. Og Bettina, hvordan går man egentlig natten i møde med de vandstigninger, som måske kommer? Det har de faktisk gjort ved blandt andet at rulle de her kæmpe store diger, mobildiger ud. De er hentet fra Frankrig, og der har man testet dem. Og det er første gang, at man prøver dem af i Danmark, kan man sige, i virkeligheden. Man har lavet nogle mindre test, men nu er man altså ude og forsøge sig med dem her i virkeligheden. Og hele dagen i dag, der har folk været i fuld sving med at rulle alt det her ud, og der er rullet sandsække ud og halmballer. Det er både folk, der bor her, og det er også selvfølgelig folk med specialviden, som er gået rundt her og har været på arbejde hele tiden. Jeg har oplevet skiftehold og folk, der sidder nede i carporte og drikker kaffe for sådan lige at komme ind og lune i 5 minutter, og så ud igen og bare tage fat i det her mudder og i denne her kulde og blæst. Og Lisbeth, du bor lige her nede ved siden af. Hvad er din reaktion nu her, hvor det er sådan her, det ser ud? Jamen, det er sådan lidt surrealistisk, og adrenalinet det pumper i hele kroppen, og det er sådan svært at forholde sig til. Jeg vil ikke sige, at det er et rigtigt rendezvous, fordi
at jeg ved ikke, om jeg har fortrængt 6. december 13, men det er ikke rart, og det er slet ikke sjovt nu, det er mørkt. Og så har det i virkeligheden også, jo ikke kun været her, men også længere nede ad vejen, at folk blev ramt. Jeg spurgte en mand, hvor højt vandet egentlig stod nede hos ham, da han blev ramt sidste gang. Jamen, der havde vi udvendigt ca. 90 cm herop til, og indvendigt 7-38 cm over hele huset. Så du vil rigtig gerne have, at der bliver sat nogle diger op i dag? Ja, vi vil meget gerne have diger i dag, men vi vil gerne have diger konstant. Og ikke bare sådan lige under det her øjeblik, hvor vi får en ny storm. Hvad tænker du sådan en dag som i dag, hvor vi ved, at vandet formodentlig er på vej? Jamen, vi har det jo meget, meget skidt med det, fordi det var en grim oplevelse, vi havde i december. Og vi snakkede om det i dag, min kone hun sagde, at hvis det sker igen, så har jeg faktisk ikke lyst til at komme tilbage. Nej, det er ikke sjovt, når først vandet det står her i Jyllinge Nordmark. Og Lisbeth, hvad gør du i aften? Det bliver jo en masse timer her. Jamen, jeg tror, at jeg er nødt til at skal have noget mad og noget hvile på en eller anden måde, men jeg tror ikke, jeg får noget søvn før søndag til middag eller et eller andet, fordi min mand har været i gang hele dagen, og ja, det kører på pumperne både på den ene og den anden måde. Så det er om at få noget energi. Jeg håber, at I kommer ordentligt igennem det, og det bliver i hvert fald en rigtig lang nat her i Jyllinge Nordmark. Og det gør det også ude på DMI, Danmarks Meteorologiske Institut, fordi det er der, man nøje følger vandstanden, blandt andet i Roskilde og Isefjord. Der har vi Regitze Bryl lige nu. Regitze, hvordan forventer man, at vandmasserne udvikler sig oppe i Roskilde og Isefjord? Ja, man forventer egentlig, at det bliver måske ikke så meget værre lige i nat, end det har været i løbet af dagen, fordi at som billederne heroppe viser, det er satellitbilleder, så altså det mørke område ind over Sverige, det er altså resterne af stormen Dagmar, der har passeret forbi vores område. Men Knud Erik Simonsen, du er beredskabschef her på DMI, og der kommer jo faktisk en tvillingestorm, så det er måske mere i morgen, vi skal holde øje. Hvad er det, der kommer der? Jamen, der sker det, at vinden aftager nu her i nat, og så i morgen så passerer frontsystemet med nedbør, og så begynder vinden at tage til og kulminere der sidst på eftermiddagen. Og det bliver en vind, hvor vi kommer op på en hård vind til kuling, og så med vindstød op til storm, og enkelt sted måske endda op til stærk storm. Og det er jo den, vi kalder Egon, har den fået navnet, men den bringer også højere vandstand med sig, end den, vi har haft i dag har gjort. Hvor meget kommer vi til at have inde i Roskilde Fjord og Isefjorden? Ja, altså vi får en vind fra vest, og det vil sige, at der kommer vand ind i Kattegat, og det presser også ned i Roskilde Fjord. Det bliver dog ikke så meget, fordi vinden er fra vest, men vi kommer op omkring 1,30, og det er jo betydeligt mindre end de 2 meter, som vi husker fra Bodil, og som nok står som sådan en skræk og advarsel for alle. Men altså, skal man stadigvæk have sine vandsække ude også hele natten i morgen, tænker du? Det er jo den enkelte lodsejer, der præcis ved, hvor højt vandet kan stå. Det er svært at sige, men nogle steder vil det da nok være et problem med 1,30 meter. Tak skal du have. Det var så lidt.